Blinker samme fætter. Rykker naren til vildt. Hej så, og velkommen til den her video. I dag spiller vi nu Lisa Temples, og der kommer lige et billede op her, hvordan det ser ud. Jeg kan ikke udtale sådan helt ordentligt, men så tror jeg lige play, og så creater vi lige game. Ja. Mange spillere vinder. En til PlayStation der, vi er også på PlayStation. 2 mere der. Ja. Simpelthen mange til spil. Alright, det er S'er. Space. Jeg tror det er E, det var det ikke. X, hvad var det? Og i Space, så man kan forkorte op. Løgner? Ja, det var løgner. Kom så. Er det mig? Nej. Der hun. Nope. Kings. X. Okay, E. Jeg synes, de siger løgner. Hå. Det var nøgen det der. Husk nu at hoppe ned lige dernede og trykke like og subscribe. Nej. Skal vi drink? Sådan der. Hvordan tager jeg dem? Åh, der døde vi. Det var back. Sure. Ready. Jeg er voldt træt lige nu, fordi at klokken den er næsten 20. Det er meget nøjeren. Husk nu, Dixie YT, så log også lige ind på min Twitch. Den ligger lige i beskrivelsen. Min Twitch kanal. Og så bare lige tryk abonner. Der er ikke nogen video endnu. Det er ikke så godt. Næste år er der 2025, der lover jeg, at der kommer længere videoer. Der kommer også sådan bedre thumbnail billede. Og det er sådan lidt irriterende, at der ikke givet nogen return. Kom nu, altså. Hun er klar til at blive på værsen, ligesom stueras. Hvorfor det stop, nogen ved det er, det kunne være os. Du kan være min dame for en nat, så længe de booty up. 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 Ej, det er så.
Så kan være, jeg klipper til... Nej, hvor er det kommet nu? Fedt. Gang. Cringe. Dronninger. Yes. Skal vi starte med green? Please siger liar. Liar. Cause liar. Fire greens. Nej, hvad? Nej. Hun er klar til at blive på værsen, ligesom stuerras. Hvorfor det stop? Nogen ved det, at det kunne være os. Du kan være min dame for en nat, så længe de... Jeg troede lige, jeg død. Kings. En king. Og en joker. De 20 starter 20 lapper på den lyne hurtigt nå step for mig. Hun er varm, hun er tændt, hun er lidt for mig. Hun gør mig selv, 3 konger. Det var underdrevet, siger det ikke bliver lidt sommer. Det stemplet og underskrevet, BOC kommer. Hun står der med sin booty og bliver ligesom se på mig. Det er kun fordi jeg er op, hun gør de ting for mig. Nu vi op, Prada på skoene og lidt Louis også. Hun er klar til at blive på værsen, ligesom stuerras. Hvorfor det stop? Nogen ved det, at det kunne være os. Du kan være min dame for en nat, så længe de booty up. Booty up. Booty up, booty up, booty up, booty up, booty up, booty up. Spiller stadigvæk hårdt som 2 bakker. Og på farten i går som 2 bakker. K.K.'s med mig om de 20 starter 20 lapper på den lyne hurtigt nå step for mig. Hun er varm, hun er tændt, hun er lidt for mig. Hun gør mig selv, nogen gør lidt for mig. Det var underdrevet, siger det ikke bliver lidt sommer. Det stemplet og underskrevet, BOC kommer. Hun står der med sin booty og bliver ligesom se på mig. Det er kun fordi jeg er, hun gør efter, hvis hun ligger en gang til, så siger vi liar. Hun er klar til at blive på værsen, ligesom stuerras. Hvorfor det stop? Nogen ved det, at det kunne være os. Du kan være min dame for en nat, så længe de booty up. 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 Yes. Take a one glass. Yeah. Hun er klar til at blive på værsen, ligesom stuerras. Hvorfor det stop? Nogen ved det, at det kunne være os. Du kan være min dame for en nat, så længe de booty up. Booty up. Booty up. Booty up. Jeg glemte, hvad jeg er. Booty up. Booty up. Booty up. Booty up. Spiller stadigvæk hårdt som 2 bakker. Og på farten i går som 2 bakker. K.K.'s med mig om de 20 starter 20 lapper på den lyne hurtigt nå step for mig. Hun er varm, hun er tændt, hun er lidt for mig. Hun gør mig selv, nogen gør lidt for mig. Det var underdrevet, siger det ikke bliver lidt sommer. Det stemplet og underskrevet, BOC kommer. Hun står der med sin booty og bliver ligesom se på mig. Kun fordi jeg er op, hun gør de ting for mig. Nu vi op, Prada på skoene og lidt Louis også. Hun er klar til at blive på værsen, ligesom stuerras. Hvorfor det stop? Nogen ved det, at det kunne være os. Du kan være min dame for en nat, så længe de booty up. Booty up. Skål. Ja. Take a one glass. Please die. Come on. Die. Kom nu. Die. Jeg vandt ikke. Du er igen. Det kunne fordi jeg op, hun gør de ting for mig. Nu vi op, Prada på skoene og lidt Louis også. Hun er klar til at blive på værsen, ligesom stuerras. Hvorfor det stop? Nogen ved det, at det kunne være os. Du kan være min dame for en nat, så længe de booty up. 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 Spiller stadigvæk hårdt som 2 bakker.
3. Nej. Åh. Den vil jeg bare ind. Åh. Den er nøjeren, det her. Yes. Drink. Det er meget dejligt. Det er meget finere end det spil faktisk. Sig mig en two-step. Hun er klar til at blive forværset ligesom stuerras. Hvorfor det stop, nogen ved det det kunne være os. Du kan være min dame for en nat, så længe de booty up. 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 Spiller stadigvæk hårdt som 2 bakker. For på farten i går som 2 bakker. Kan ikke kredse med mig om de 20 starter 20 lapper. Brug den lyne hurtigt nu. Ja, klikke. Hun er varm, hun er tændt, hun er lidt for mig. Hun gør meget selv, nogen gør lidt for mig. Det underskrevet sig, det bliver lidt sommer. Det stemplet og underskrevet, BOC kommer. Hun står der med fuck jeg og bliver ligesom se på mig. Det er kun fordi jeg er op, hun gør de ting for mig. Nu vi op, nu vi op. Prada på skoene, lidt Louis også. Hun er klar til at blive forværset ligesom stuerras. Hvorfor det stop, nogen ved det det kunne være os. Du kan være min dame for en nat, så længe de booty up. Booty up. Booty up. Booty up. Booty up. Booty up. Godt hun ikke selv ejer det. Kan ikke kredse med mig om de 20 starter 20 lapper. Brug den lyne hurtigt, nogen step for mig. Hun er varm, hun er tændt, hun er lidt for mig. Hun gør mig drink. Drink. Det stemplet og underskrevet, BOC kommer. Hun står der med sin booty og bliver ligesom se på mig. Det er kun fordi jeg er op, hun gør de ting for mig. Nu vi op, nu vi op. Prada på skoene. Hun ligger hele tiden sådan her. Hun er klar til at blive forværset ligesom stuerras. Ja, jeg vandt. På en drink tilbage. Så igen. Okay, der er en. Og hun vil gerne spille ved. Det er lidt irriterende, vi har 4 så. Og jeg vandt igen. Prada på skoene, lidt Louis også. Hun er klar til at blive forværset ligesom stuerras. Hvorfor det stop, nogen ved det kunne være os. Du kan være min dame for en nat, så længe de booty up. Booty up. Nej, det er til mig. Booty up. Booty up. Booty up. Selvfølgelig. Booty up. Spiller stadigvæk hårdt som 2 bakker. For på farten i går som 2 bakker. Kan ikke kredse med mig om de 20 starter 20 lapper. Brug den lyne hurtigt, nogen step for mig. Hun er varm, hun er tændt, hun er lidt for mig. Jeg tænker det her, det bliver for den her video, så ses. Link op sammen med fætter. Rykker naren til vi